Men Carsten, du har været i gang med det her golffoder i en års tid nu? Halvanden? Ja, det var forrige sommer. Ja. Fik i juni måned. Ja. Så vi fik vogn, og så umiddelbart derefter, så var jeg helt været med ind over og prøve at få fat i jeres koncept omkring, hvordan I håndterer golffoder. Ja. Og hvordan gør du så? Hvad er du så kommet frem til her? Jamen, vi har prøvet at lave en blanding efter jeres koncept. Ja. Efter Kinans koncept. Og den ændring, der skete der, det var, at man går ned i grovfoderoptagelse og op i halm, og så også op i det letfordøjelige, altså søjeskår, for at de bedre kan omsætte alt det halm der. Ja. Det er jo sådan lige det, der helt konkret skete fra gamle fodplaner og så til jeres fodplaner. Ja. Og det betyder egentlig, at man, i mit tilfælde, der hævde vi halmandel fra 1,7 kilo til 3,4. Så i dag der består rationen af en stor del majs og en stor del halm, en lille smule græs og sojaskrå. Og så har vi også nu prøvet at bytte halv af sojaskrå med rapskrå, og det fungerer stadigvæk godt. Og hvordan gør du så i praksis? Jeg kan se, at det her halm er jo ikke langt, det der ligger her. Det er jo skåret op. Ja. Jamen det er det der med, at det skal være skåret op. Ja. Fordi hvis det stadigvæk er for langt af halmen, så bliver det simpelthen ikke ædet. Nej. Så det handler om at få skåret helt ned. Faktisk også, det må også gerne være kortere end det her. Ja. Men det tager tid, og det skal man vende sig til, at den skal have lov at stå og arbejde med det halm der, indtil det er helt hakket i stykker. Fordi, og det kan også være en faktor til, om man får til at virke eller ikke får til at virke. Altså. Så hvordan oplever du så dine golfkører nu her, og også i relation til førhen? Hvordan fungerer de for dig? Hvordan fungerer de efter pillen? Jamen altså, min golfhåndtering, den er bygget op af mange ting, som jeg tror, den nye sundhedsrådgivning, hvor man tager mælkeprøver, og hvor man golder konsekvent med penicillin ved alle køer, der har mistanke om immunbetændelse, altså hvis de har høje CMT-værdier. Det er en faktor, som jeg tror meget, det skal man have med. Fordi hvis ikke man får penicillin-golde køer, som har en smule celletal ved golden, så får de immunbetændelse 10 dage efter afgoldning. Så det er en af de ting, der skal være i orden. Altså man skal være konsekvent med penicillin-golden. Vi golder vores køer ved 7 uger, så vi har 7 fulde uger, hvor de ikke laver noget. Ved afgoldning, der golder vi konsekvent med enten Obersile eller Kefalozin. Vi bruger også en Golcobolus, en selenholdig Golcobolus, som også tror er vigtigt. Udover det, jamen så handler det jo om at kigge over, altså har man styr over, hvor meget man kører ind, og hvad æder de, og hvad burde de æde. Altså at man finder den rette balance mellem, hvor meget energi de har fået, og hvad de burde have. Ja. Men som det er lige nu, og som det har været i lang tid, efter vi fik de sidste justeringer på plads, som jeg snakkede om omkring for rapsyge og de der små detaljer, jamen så har det er det bedste, jeg nogensinde har prøvet at lave, det er det her koncept, jeg har lige nu. Ja. Og der er næsten ikke nogen eftergivet og næsten ingen mælkfikker. Ja. Og vi har også et rigtig højt ydelsesniveau, som jo tydeligvis bærer præg af, at det skal fungere herovre. Ja. Så du siger, at det, at det fungerer herovre, det er en forudsætning for, at de malkkører de... Ja, hvis man vil have en ko til at blive højt ydende, så handler det jo om at få hende igennem den der golfperiode uden eftergivet og uden udbetændelse. Uden sygdom overhovedet. Og det kan lade sig gøre. Man skal ikke give op, før at det kører 100%, for det kan køre 100%.